Mænd diskrimineres i dansk lovgivning. Hvor svært kan det være at fikse? Omskæring. Drengebørn er ikke beskyttet på samme måde mod omskæring, som pigebørn er. Og det skyldes straffelovens paragraf 245a, der siger, at den, der ved et legemsangreb med eller uden samtykke bortskærer eller på anden måde fjerner kvindelige ydre kønsorganer helt eller delvist. Kvindelige. Og det betyder, at det faktisk ikke er forbudt at omskære raske drengebørn. Men det er forbudt at omskære raske pigebørn. Det er faktisk også forbudt at omskære raske voksne kvinder, der ønsker en kosmetisk justering af deres skamlever. Hvad kunne man så gøre? Man kunne lave en aldersgrænse på 18 år, så man beskytter børnene, raske børn, mod at blive omskåret og blive skåret i, og man tillader voksne mennesker at skære i sig selv, hvis det er det, de har lyst til. Omskæring er et svært emne at snakke om, fordi det også inkluderer religion, og både muslimer og jøder omskærer deres drengebørn. Det er oftest jøderne, vi hører, når det er, at der bliver diskuteret, om man må omskære eller ej. Men hvad siger jøderne egentlig selv? Men det er et indgreb, og der vil jeg godt sige, at det jødiske samfund kunne ikke bakke op om, at man skulle fastholde den her tradition, og derfor er imod et forbud, hvis det var fordi, at sundhedsmyndighederne kom med altså evidens og sagde, det var far. Så det er altså muligt for det jødiske samfund at sige nej tak til omskæring af raske drengebørn. Også selvom religion. Så vi skal bare have en aldersgrænse på 18 år for raske børn, både drenge og piger. Så svært er det heller ikke.